Tak for invitationen. Med det her vejr, der må vor herre stadigvæk være socialist. Vi har et højlydt husgadepar hjemme i vores have, som gennem flere år har bygget reder i vores store birketræ. Det latinske navn for en husgade er Pica Pica. Det lyder nærmest som Pia Pia. Og derfor har vi også døbt parret Pia og Lars. Vi er stadigvæk mange, der har valgt at deltage i fællesskabets kamp og festdag, hvor vi mødes med venner, kollegaer, bekendte og ubekendte. For vi har stadigvæk meget at fejre og mindes her 1. maj. Vi har stadigvæk vores historie at fortælle, men vi har også en pokkers masse, der skal laves om og forbedres i vores samfund, så kampen for et mere retfærdigt og mangfoldigt samfund skal fortsætte ufortrødent. En megafonmåling her i fredags fortæller massivt, at danskerne er enige i, at vi skal turde investere os ud af krisen og ind i fremtiden, frem for at spare på vand og gødning, så fremtidens og fællesskabets gren visner og knækker. Hvis det var valg i dag, vil Helle og Willy og Company få 97 mandater mod kun 78 til Lars Løkke, Pia og Company. Den eneste meningsmåling, der dog er brugbar og holdbar, er den, vælgerne giver os på selve valgdagen. Rundt omkring, der er der mange væddemål i gang om hvilken dato Lars Løkke trykker på valgknappen. Og den der valgknap, den findes jo ikke i virkeligheden. I en udsendelse i P3 her for nylig, skulle Lars Løkke give sit bud på en valgdato. Hans forslag var 15. november, og dermed vil han jo bryde grundloven, for senest den 13. november skal valget have været afholdt. Præmien for et rigtigt datoskud er for øvrigt en god flaske rødvin. Herfra skal lyde: kære Lars Løkke, jeg vil forære dig 3 gode flasker af en rød fra Fyn, hvis du bare vil udskrive valget her i maj eller juni måned. Eksemplet på Løkkes bud på en valgdato fortæller måske lidt om, at landet har en statsminister, der ikke ved, hvad han skal gøre eller gribe i. Han og den øvrige del af regeringen har mere travlt med at rakke SAS forslag færre løsning ned, end selv at komme med ikke-spareudspil, der løser fremtidens udfordringer i det danske samfund. Lommeuld kommer som bekendt af sig selv, men det gør løsningen af en finanskrise så sandelig ikke. Når så en finansminister kan skønne 45 milliarder forkert på statens underskud i forbindelse med regeringens genopretningspakke, så viser det, at vi ikke bare har en træt statsminister og en finansminister, men at hele regeringen har fået et kronisk træthedssyndrom. Vi har en regering, der nu i 10 år har spillet fandango med den almindelige danskers hverdag. Vi har en regering, der har solgt historisk overskud på statsfinanserne så hurtigt op, at det vil give en ny verdensrekord i atletikkens 100 meter løb. Vi har en regering, der mere og mere nærmer sig minimalstaten, så selv en Anders Fogh vil krympe sig, og det skal en hel del til, skulle jeg hilse at sige. Har skattestop og skattelettelser så udviklet og forbedret velfærdssamfundet? Har det skabt et mere retfærdigt og ligeværdigt samfund? Har det skabt færre fattige børnefamilier? Og har det givet færre racistiske og egoistiske danskere? Svaret er desværre et stort rungende nej. Vi kritiserer ikke bare regeringen, men vi kommer med konstruktive og konkrete bud på, hvordan vi kommer ud af krisen og igen får sat gang i væksten. Regeringens venner på direktionsgangene og i finansverdenen mangler ikke arbejde, men det gør tusinde af almindelige danske lønmodtagere. Vi satte gang i økonomien tilbage i 90'erne, og vi er klar til at gøre det igen. Vi er et arbejderparti, fordi vores fornemmeste opgave er at være med til at skabe arbejdspladser og sikre arbejde til alle.
At have et arbejde er noget af det vigtigste for et menneske. Det er også derfor, at vi socialdemokrater hele tiden taler om sammen med SF at sætte gang i beskæftigelsen. I stedet for at vente med at sætte skole, sygehuse og veje i stand, vil vi gøre det nu, så vi igen får gang i beskæftigelsen. Og så har vi lige for øvrigt også en akutmodtagelse på Svendborg sygehus. Det skal bevares og udvikles i fremtiden. Men det kræver altså et nyt flertal. Så kære venner, I ved konkret, hvor I skal sætte krydset hen, når Løkke udskriver datoen. Derfor vil vi også konkret fremrykke offentlige investeringer for 10 milliarder kroner her i 2011, så vi igen får gang i hjulene. Socialpolitik handler jo ikke kun om de andre. Vi kan alle komme i en situation, hvor vi for en tid har brug for en hånd fra samfundet til at komme på fod igen. Der findes ikke fattige i Danmark, siger de i Venstre. Sig det til de 56.000 børn, der lever i fattigdom, eller til det søskendepar, der sammen med deres forældre blev smidt ud på gaden sidste år, fordi det ikke var råd til huslejen. Og det blev jeg så bevæget af for lang næse af det, så I andre må også gerne tørre. Eller også skål. Der er nogen, der siger, at vi ikke må glemme hyggen, så... Du må gerne få det. I Danmark skal det være sådan, at alle børn skal have muligheden for at forfølge deres drømme. Derfor vil vi bekæmpe fattigdommen i Danmark. Vi vil fjerne de meget lave ydelser. Vi vil styrke folkeskolen. Vi vil investere i belastede boligområder. Og vi vil give udsatte mennesker en ny chance for at arbejde. Alt sammen for at få alle med. Danskerne kan arbejde sig ud af krisen, frem for at spare sig ud af krisen. Efterlønnen skal bevares. Frem for at fratage nedslidte efterlønner retten til efterløn, kan vi med en beskeden forøgelse af arbejdstiden bringe holdbarheden tilbage i dansk økonomi. Derfor er det da en billig pris, at vi for 12 minutter kan få 4 år mere i den tredje alder. Jeg glæder mig til valgkampen. Jeg glæder mig til et mere retfærdigt og mangfoldigt samfund, hvor pengepunktens størrelse eller antallet af forsikringer ikke skal bestemme og afgøre, om du kan få en uddannelse eller efteruddannelse, blive behandlet for barnløshed, få en fedmeoperation eller bare få en værdig tredje alder, for eksempel ved at gå på efterløn. Vi skal turde investere i mennesker frem for i systemer. Vi er alle sammen unikke med diverse fejl og mangler, selvfølgelig. Men vi er alle del af et stort mangfoldigt fællesskab, uanset hudfarve, sprog, religion, handicap, køn og politisk observans. Vi har alle nogle kompetencer, der er brug for, så lad os derfor pokker fokusere på det, den enkelte kan, frem for det modsatte. Fællesskabet har brug for alle, og der skal være plads til alle ved samfundets spor. Om lidt skal vi til valg. Et valg, der er afgørende for, om minimalstandens egoistiske grimme fjæs kommer til at stikke endnu mere frem, eller om danskerne vil et samfund, hvor fællesskabet får nyt blod og nyt power. Efter 10 år med borgerlig styre er der sket en langsom nedsmeltning af fællesskabet. Vi får, er kraftigt overbevist om med jeres hjælp, en ny regering efter valget. Men her og nu, også i dag, skal vi blive ved med at fortælle tvivlerne, at det er en fællesskabets vej, der skal investeres i, frem for egoismens vej. Tænk bare på, at antallet af fattige børnefamilier er steget markant under Rasmussen 2 og Rasmussen 3. Ulighed skaber ikke dynamik i et samfund. Det er de sidste 10 år klart og tydeligt dokumenteret. Skadeparret Pia og Lars fra det store birketræ, samt den barfodede underbo Lars, skal derfor væk fra deres egoistiske store reder i haven, så fællesskabet små redebygger igen kan få adgang til hele birketræet og hele haven. Derfor har der aldrig været mere brug for en ny regering end nu, og derfor kommer Danmarks næste statsminister her til at hedde Schmidt, Helle Thorning Schmidt.
Jeg vil slutte med at citere fra Carsten Bo's smukke sang, Hvis du vil. Vi laver ikke verden om med et slag. Vi laver verden om hver eneste dag, for det er det, vi skal, hvis og når vi har vundet valget. Jeg er klar til valget, og det ved jeg også, at I er. Udstyret er på plads, så derfor vil jeg slutlig ønske jer alle sammen en rigtig god 1. maj, og hjertelig tillykke til dagens konfirmander. Tak for ordet. Jamen, tusind tak til Niels Christian for en god og meget aktuel tale. Det havde vi nu også.